Lidt kæmpe chok. Halløj og velkommen til endnu en omgang Boga Boga her med den grønne stamme igen. Den grønne stamme er tilbage, og vi har hvad hedder det, vi har fået en ekstra medlem i dagens anden gæstemedlem. Ja. Magnus er med i dag. Han elsker at spille Boga Boga. Han har faktisk spillet meget mere end mig. Forresten, vi bliver angrebet. Så. Og vi bliver angrebet? Ja. Okay. Jeg regner med, at team, at den klarer I, fordi jeg står lige og hakker guld. Fordi jeg skal være... Ja, jeg gemmer mig bare nede i vores beskyttelsesrum. Okay, Wolf. Kylling, Wolf. Altså, du skal seriøst til at skifte navn, hvis det er, at du skal være sådan en kylling, ikke? Hvis du er en kylling, så skal du ikke hedde Wolf. Wolf er sejr angriber. Ligger ikke nede i beskyttelsesrum. Det var Magnus. Og det var Magnus. Nu er jeg i kamp mod ham, altså. Nå. Og jeg så bare en, og det var Magnus, så... Jeg var lige lidt uheldig. Det er lige sådan andet ved vores beskyttelsesrum. I sin tilfælde, så nærmer sig mit køkken, ikke? For jeg står lige her og er i gang med at og mine guld, ikke? For jeg skal være rig. Jeg ved ikke, om jeg kan sige, at han nærmer sig. Det er så ærgerligt, det her. Jeg har ikke noget armor. Har du ikke noget armor? Nej. Nej, du døde. Jeg døde bare lige pludselig. Magnus, jeg har måske meget, meget lidt, hvis det er... Det er jo, jeg har noget, Magnus. Jeg har noget her. Okay, Magnus. Den der, og den der har jeg. Og så gør jeg det der, og det der. Den der kiste, vi har stående her, den er der. Åh. Oh. Det var forkert knap. Jeg smelter lige de her guldbar her. Sådan der. Nu er der ikke nogen på vej ind til mig, vel? Fordi nu skal jeg bare lige... Ikke hvad jeg kan se nu. Nu skal jeg bare det have mynd om jeg laver mad. Ja, om lidt så leger jeg Joachim von And, og så bader jeg mit eget møntebad. Slap af, jeg er rig. Jeg har meget mad nu. Hvis der er nogen, der mangler mad, så kom til mig, fordi jeg har meget. Eller jeg er i gang med at lave meget. Jeg laver måske lidt for meget mad ad gangen. Ej, nej, Wolf, du skal bare lave masser af mad, okay? Det er vigtigt. Eftersom du har været ved at dø af sult 27-28 gange, inden vi startede med optag, så tror jeg, det er en god idé, at du får dig masser af mad. Prøv at se, jeg kan lige nede i beskyttelsesrummet, så er der bare mad. Guldmønt over det hele. Der er bare gang med at lave mad. Nå, men vi har fundet os, der er lavet om på mappet, så vi har fundet os et nyt sted. Jeg tror, der kommer en update, for at se det lige ud. Jeg har ikke spillet det, siden jeg streamede det sidste gang, tror jeg. Der ligger en mønt lige derovre. Ja, der ligger masser af mønter. Ja, jeg samler mine mønter. Ej, mand, jeg er bare total rig. Jeg håber, jeg kan købe noget mega fedt for alle de mønter. Du kan købe sådan en hjelme, kan du? Jo, det tror jeg. Men er det et spørgsmål, om det bare skins, eller om det rent faktisk er noget, der kan bruges til noget? Okay. Altså, kan du sige trade? Er det overdrevet at sådan koge 15 stykker kød ad gangen? Nej, det er da fint nok. Nå, nu gider jeg... Hvor mange? Nu har jeg... Jeg har 239. Hvad kan man købe for 239? Man kan også købe kister jo. En Oh My God chest kan jeg købe for 200 guld. Kunne det være nice at have den? Den tror jeg, jeg køber. Ja. Jeg tror, jeg prøver at købe den. Oh My God. Og så prøver jeg at åbne. Slam sagde det bare lige ned. Whoa. Okay, jeg er spændt på at se, hvad der kommer ud af det her. Okay, der kom rimelig meget ud af det her. Hold op, der kom også frugt ud. Loot fruit. Nej, du må da ikke tage mit. Oh my god, loot. Her. Sådan der. Jeg skal bruge ressourcer. Jeg har heldigvis masser af plads. Men der kom blod. Ja, blodfrugter. Ja. Ja. Det kan man lave en plantekasse. Må damen 2008 egentlig godt join? Nej, vi skal ikke have nogen med, Magnus. Ikke når vi optager, så skal vi ikke have nogen med. Jeg går ud. Hvor blev min guld af, som der er for et øjeblik siden lå herovre, hvor vi er blevet smeltet? Nå, nu tror jeg godt, nej, det lå her lige før. Og nu angriber han igen ham der. Hvem angriber? Wolf, er du i problemet? Jeg tager ham. Jeg kommer. Der er en nede ved, hvor jeg er nede på en lille hemmelig. Okay, der er rimelig, vi bor rimelig godt, tror jeg. Det er meget hyggeligt i hvert fald. Så vi kan se, hvor jeg bor henne. Hvor jeg har et lille hemmeligt sted hernede. Ej, Wolf, du kan jeg står heroppe og holder øje. En borg, vi har. Det er jo helt sindssygt. Jeg har haft det travlt med at lave guld. Så jeg det er mig, der har lavet den. Magnus har lavet en mega awesome borg. Og vi er også et piratskib, tror jeg. Og jeg har fået han det er, jeg tror, han er gået lige nu. Okay. Sådan der. Nej, han er stadig. Denise, han er stadigvæk. Hvor? Vi skal lige ud og se. Vi skal lige...
Vi skal lige ud og se, hvordan borgen ser ud. Vi sejler lige ned på vores tømmerflåde her. Hvor er jeres piratskib henne? Er det, der sejler op på land over på den anden side? Det efterlod jeg et eller andet sted. Prøv lige at se en mega awesome borg. Vi har også en hemmelig hule, bare lige så du ved det. Jamen, hvor er det henne? Er det der ved vandet, hvor man sejler ind i vandet? Eller? Ja. Eller? Okay, det er en hemmelig hule. Okay. Det var det, jeg lavede. Og der er mammut nede. Der er mammut. Åh, det kan jeg godt se. Hvorhen er der en mammut? Der er lige ved siden af vores ø, næsten på en anden ø. Der. Det er en hemmelig hule, det her. Okay. Jeg kommer lige ind i den hemmelige hule. Sådan der. Velkommen til mit lille sted, hvor jeg burde have gået ud. Wolfs hemmelige hule. Og så det er mit lille køkken, jeg har lavet en masse med. Det er et meget fedt sted, vi bor her, hva'? Og der er meget guld. Ja. Okay. Der er rigtig meget guld her rundt omkring. Man kan virkelig høste meget. Man kunne selvfølgelig også bare... Jeg kunne så ikke få lov til at sejle herinde. Ah, Magnus, seriøst? Nu har du spærret indgangen. Hvorfor overrasker det mig ikke, at du gør sådan noget? Der er også en anden vej, han fik til den der lille hemmelige hul. Vi kan ikke komme ud. Vi kan ikke komme ud, fordi Magnus han har fået... Jo, man kan. Der er også en anden... Svig, der er også en anden udgang. Der er sådan en tunnel op. Nå, ja, det er det, når det bare svig. Der har jeg været. Der har jeg været. Okay. Sådan der. Okay. Jeg skal lige ned og se, om min guldbar er blevet til... Det er det. Sådan der. Min guld er blevet til... Sådan nogen der. Nu kan jeg lige gå over, så kan jeg lige lave flere mønter. Hold da op. Du tjener bare penge. Ja, jeg havde over 200. Nu har jeg så 54 guld. Nå, men hvad skal vi skal have? Vi skal til at have nogle levels. Jeg skal i hvert fald til at have nogle flere levels. Jeg er på vej ud igen. Okay. Hvem er det, der løber rundt ud i vandet derude? Ikke mig. Hvad kan jeg, bygge et eller andet? Jeg skal lige se en gang. Steel. Hvordan får man egentlig det der steel, ved I det? Jeg smelte steel, metal. Nej, nu er der en, der går ud. Der er en, der går ud i vandet igen. Jeg skal lige have... Det er bare Magnus. Jeg skal lige have... Nej, der er en, der sejler rundt om. Der er en, der sejler ude foran os. Steel den mix. Samme igen. Nå, steel mix. Der skal man bruge... okay. Sådan der. Okay, det var måske lidt dumt der. Der kan man skal se en gang. Der er så mange ting. Det kunne være meget fedt, hvis det var, at... Arrow. Jeg jagter ham der. Han er hemmelig irriterende. Okay. Skal vi se en gang. Jeg kan bare ikke helt ramme ham, det er lidt irriterende. Der kommer en gul bagfra. Ej, jeg tager min Los Monitos her. Der er en på vores ø. Okay, jeg står her. Jeg skal lige smelte... Og skyder. Mit guld. Jeg tror, du ramte mig. Nej, jeg ramte ham, tror jeg. Det var min food. Sådan der. Okay, jeg skal... Der er han, der er kravlet op på vores ø. Jeg kan ikke finde ham mere. Nej, er du sikker på, det ikke var Magnus? Fordi Magnus har ikke lige... Nej. Okay, de flygter. Jeg har fået jæget fjenden på flugt. Vi det tager godt, lige sejrsbrøl her. Forresten, det er mit guld, der er ved at smelte hernede. Okay. Okay. Men jeg tror, jeg skal have smeltet mig noget bedre armor. Eller, jeg skal ikke smelte mig noget armor. Jeg skal smelte, så jeg kan få noget bedre armor. Vi skal også have noget mere, vi skal have noget mere jern, tror jeg. Ja. Tak fordi du lukkede på en lige snop. Hvad skal det? Stop nu! Stop dig selv, Denise! Sådan der. Det er jeg vel åbent for, at man så trykkede det selv. Mm. Ja. Ej, altså svig. Okay, jeg har brugt rimelig mange ressourcer på det her. Hvad har du da lavet? Jeg skal lige se en gang. Hvor har jeg mit steel mix der? Jeg skal bruge steel mix. Jeg skal ud og finde noget jern snart. Jern? Har du brug for jern? Snart. Ja, jeg har brugt rimelig meget. Der kom en kist. Hvad var det? Det er min. Okay, det er fint. Okay, jeg tror lige, jeg smelter noget jern, eller stål her. Det var lige en stik. Der er meget. Jeg skulle komme nu. Gå væk.
Ham der, ej, nu er der en, der hen ved mig, hvor han tager mine ting. Hvor han kan tage mine ting. Ej, men så lad være med at sætte dine ting der, hvor folk kan komme og tage dem. Jamen, han kom lige pludselig. Der er også noget med, at man kan bygge en radio nu. Det er vist noget nyt. Men det, og vi kan lige gøre, hvordan gør man? Skal man bare lige trykke på den sådan? Hvordan får man det i gang? Det gik ikke, gamer, han er her. Og sluk igen. Sluk. Sådan. Fordi at YouTube kan jo ikke lide sådan noget musik og sådan noget der, men det kan man få, og så når man ikke optager YouTube-videoer, så kan man høre hyggelig musik. Ja, så jeg er lige i gang med at lave min penge her. Hvor mange penge kan du lige have? 10 stil. Jeg er rig. Har vi egentlig et totem? Nej. Hvorfor har vi ikke? Skal jeg se, om jeg kan sætte den? Ja, vi skal sætte totem. Vi skal have en mega awesome totem op på toppen af vores bjerg eller noget. Alle skal kunne se, at det er de awesome grønne. Det, den awesome grønne tribe, der er her. Det er kun dig, der kan lave totem, Denise. Ja, hvornår skal vi gøre det nu? Ej, om lidt. Jeg skal lige have smeltet det her stil her. Det er lige ved at være der. Nu siger jeg bare til, når den skal placeres, så gør jeg det. Ja, åh, det er godt. Det skal være et sted, hvor alle kan se den, og den skal være godt beskyttet, ikke? Ja. Der er ingen, der skal røre vores totem. Nej. Heromme, der kommer jeg til at bo heromme bagved. Hvor heromme? Heromme. Åh, ja. Åh, deromme. Okay. Mm. Ah, nu har jeg masser af stål igen. Det var dejligt. Super nok. Goalie? Jeg mener, Denise? Ja. Hvor skal vi placere hende? Jeg reagerer på begge ting. Jeg tror, vi kravler op i de der tårne her. Vi kravler op ad tårnvejen her. Yes. Den vej. Og så jeg laver lige noget guld til mig selv. Ja, det må du også gerne. Okay, fordi... Oh, der er beef! Hvor er I? Hvor er der beef? Hvem er det, der hopper rundt? Er det nogen af os, der hopper rundt? Nå, det er Damien, det er Damien. Vi gør ham ikke noget. Nej, han er venlig. Han er fredet. Okay, vi mangler dig, Denise. Jeg tabte dig. Ups! Nå, men jeg er lige her. Okay, det er ikke så godt at lave noget her, kan jeg godt se. Ups! Okay, nu ryger jeg ned hold igen. Hold op. Rip mig. Du er der. Ja, hej. Det er lidt Stevie. Dumt sted. Jeg ville have haft den helt op på toppen af en klippe. Men jeg tror godt, man godt kan, hvis man er god nok. Okay. Og der er Dillabob. Hey, Dillabob. Det er til mig. Tak for gaven. Ah. Sådan der. Bum, bum. Okay. Hvad er det? Hvor blev mit armor? Der. Det var gave til mig. Tog I noget af det, eller hvad? Nej. Det der magnetite. Ja. Det er mit. Han skal fikse mit gear. Jeg kan ikke selv lave det. Nå. Det var der nederen. Det tror jeg til mig. Magnus, du skal ikke komme her. Nå, vi skal have sat det der totem ind, fordi så sætter vi det bare her. Vi sætter bare hernede. Hernede foran, så kan vi også holde, så kan vi stå deroppe på borgen og beskytte det. Vi sætter på totemet her. Hvis du er her et eller andet sted. Det er nice. Ja, undskyld, jeg blev lige forstyrret af min søster. Okay. Hende der, Linnea der, hun skal bare ikke lige forstyrre dig, når du skal sætte totem. Det duer ikke. Det må du lige sige til hende bagefter. Til at totem nu, men hvor skal den stå? Spørger. Her, hvor jeg står. Er det ikke den bedre del, den står her? Vi skal lige finde dig, Svig. Jeg tror, det er bedre. Jubi! Hvad vil du lige forstyrre dig? Jeg er klar. Den er her. 3, 2. Mand, hvor ser jeg sej ud. Ja, sæt den. Jeg er klar. Ej, altså den sagde, don't build on swing. Okay. Nej, det er fordi, I kaster så mange ting, så jeg kan ikke bygge den. Okay. Sådan. Der. Ej, mand, det er totalt awesome. Jeg ved ikke, om det her armor, er krystalarmor bedre, end det andet armor? Der er en, der kommer og angriber os. Okay, hvem er det? Det er ham, der er derude. Ude på tømmerflåden? Ja, det tror jeg. Ja, jeg går lige ind i min hemmelige lille hule. Det var det. Rip ham. Rip. Mester Bueskytten, Svik, slå til. Sådan. Vi skal lige ud og stjæle hans loot. Og jeg kan godt lide, at mit armor er lidt en anden farve end jeres. Så kan man lige se, at det er mig, der er mester skytten. Eller noget. Hvor er du? Og vi tager lige hans mad. Okay, det kan næsten ikke betale sig at løbe rundt og lede efter hans mad på den måde. Vi er seje. Det kører bare for os. Vi har vores totem, og vi har en mega fed borg, og jeg har fået en mega fed armor og en bue.
og alt muligt, og Warhorn. Og ja. Hemmelig lille bitte rum, som ingen ved noget om. Okay, der er lige en, der ikke kan finde ud af det der med, at vi kan ikke høre musik her. Jeg er lige tilbage igen, for vi skulle lige have slukket for den der radio, der spiller ulovlig musik, som vi ikke må høre her på YouTube, uden at betale alle mulige penge til alt muligt. Men det er slut for i dag. Og den fede hat, ham der, han er på. Jeg tror, næste gang, så tror jeg, jeg skal have mig et eller andet awesome hatskin. Selvom jeg også synes, mit eget armor er fedt, og I har også mega fedt armor på. Og vi har en mega fed år, som jo desværre nok ikke er med i næste video, fordi vi optager ikke flere videoer i dag. Så der skal vi starte forfra en gang til. Men anyways, venner, husk smad og like-knappen, hvis I gerne vil se mere bokeh-bokeh med banden her og eventuelt venner. Og pas rigtig godt på jer selv. Ha' en god dag, og så ses vi lige pludselig. Hej, hej! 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 Hej!